Hej og velkommen til denne video. Det er mig, Shubham. Jeg er på Davids account. Og ja, hvad sker der? Ja, David, jeg laver random skin challenge. Banana, han bliver grøn. Lad os bare sige det. Jeg skal ikke sige det ude for pickaxen egentlig. Ja. Okay, så får I nogle legendary weapons. Det bliver Aquaman's pickaxe. Nå ja. Har du lavet en om Deadpool? Nej. Hvor stærk vi stærkt. Sig lige hvad vi gjorde, David. Sig lige hvad vi gjorde. Er det overhovedet ikke stærkt længere? Det er bare noget, du siger. Vi spiser verdens stærkeste chili, eller var det ikke bare typen af den? Så var det den. Så jeg stadigvæk Hvor var jeg default pickaxe? Det skal du ud, det skal du. Jeg håber, der er en rød du ved, en rød en. Så laver det. Når man siger det der chili. Så vil jeg lave der rød hoved, og så vil jeg lave det der hoved, der tager. Men lige hvad er klokken, David? Hvad er klokken? Eller, det tjekker jeg lige. Jeg kan bare lige tjekke. 17:45. Er det ikke hjemme? Nej, jeg skal hjem og kigge. Du må også lave til dansk lov, hvis de har fundet dig. Altså hvis de ved, at du er der. Og du går ind, så kan jeg skyde lige efter. Nej, ikke hvis jeg går ind i den, så ved det ikke. Hvorfor lave til dansk? Hvorfor hedder de ikke Elgeman eller Wolfman? Au. Fordi det vil give mere mening end mod og men du ved. Jeg tror nok, Marauders, det betyder noget, så. Men jeg synes, jeg synes altid, at de hedder mor. Mor der. Mor har der. Og hvor har jeg ingen en af af af. Ja, mor der. Mor. Fordi der er mor der, der er en stadig. Det er lidt rydt, hvis du ikke får noget, hvis du har en tactical. Og jeg laver også pickaxe stadig. Det er lidt rydt, hvis du ikke får noget, hvis du har en tactical. For jeg laver også pickaxe. Og det der kommer faktisk må du godt tage guns, hvis du kan opfatte dem så godt. Så! Hvorfor får jeg det aldrig i rigtige games? Nej, hvorfor rip? Hvorfor rip? Med til at have en launchpad, ellers så vil jeg fuldkommen død. Hvad må du lære? Det er kun guns. Når det er mig og dig, siger vi kun grønne ting, og hvis vi får grønne ting, så må jeg ikke lære det. Det er svært. Der er kun mini som mit kit. Hvorfor drikker du en svampe? Det er det, man gør, ikke? Den plopper lige den der top af svampen ind i din hjørne. Giv mig et eller andet, jeg kan prøve. Hvorfor hader Fortnite mig så meget? Min svamp. Faktisk havde det dig, jeg hedder mig, men min er pavle. Jamen, det her, det sker aldrig med dig, vel? Ja, så ved Fortnite, at det detekter mine fingre. Altså, man skal lige ud og rybe. Jeg fandt det mindst. Nå, jeg er rent faktisk. Og jeg ved, hvor der er noget, der er grønt. Jeg ved ikke. Prøv at se. Den er chest, den er chest. Der var jeg, skal rybe shubi. Skal du dobbelt rybe shubi? Jeg har rent forstået noget godt, mand. Ja, så er det ikke helt godt. Der er også minis, flere minis. Der er flere minis. Minis. Det er godt, jeg var også under min
Nej, fordi jeg ville gå tilbage. Ville du nu også det? Ja, fordi jeg tjekkede, jeg skulle bare tjekke de her to rum. Ja, altså bare så ud til igen. Du ved, hvor jeg lige tager et billede af dit face. Hvorfor? Jeg skal bruge det til thumbnail. Jeg skal stå på skibet. Det er Nirvans yndlings shotgun. Åh nej, det må du ikke få. Jo. Shubi, jeg skal bruge det nu. Når hver gang jeg siger Whips, så skal der være lige Shubi. Og hver gang jeg får en lille ting, så skal der lige være Shubi. Så skal der stå Clip Shubi. Tænk, hvis jeg får en golden. Så skal der være den der grøn, grå noget. Jeg er nødt til at give op til den her challenge, hvis jeg får mythical shotgun. Så giver jeg seriøst op. Mythical shotgun? Hvor den er mythical shotgun? Ja. Du får se, du giver op. Du har allerede fejlet min gang. Jamen, jeg skudte ikke nogen med den, vel? Ja. Jeg skudte ikke nogen. Nej, men du har jo taget den. Man må godt tage guns, som er grå, hvis du har fået den. Jeg må også tage andre guns, bare med smid. Bare med op for det. Åh, oh, nej, han har den der launcher der. Kan du ikke dræbe ham, fordi... Jo, du kan man snakke. Han har en mythical shotgun, sgu da. Uh, den har han ikke, nej. Jo, den har han ikke. Jo, den har han ikke. Jeg fandt en hunting for længst, men jeg gider ikke at have den. Eller nå jo, det skulle jeg egentlig have gjort, fordi jeg har ikke brug for min SMG. Jeg har det verdens dårligste aim med den. Ja, jeg har også det dårligste aim med SMG. Altså på controller, så har jeg godt, men... Faktisk, så kan jeg ikke engang se, synes jeg, med det jeg egentlig gør. Jeg skyder bare lige til. Der er fem personer, hvad mener du? Der er faktisk... Og zonen er så fire andre, okay? Hey, skal lige rybe Shubi, han taber sikkert. Den her crashpad. Nå, så har han hedder crashpad, ikke launcheren. Hva? Huh? Jubi, jeg synes det er sjovt at tænke på, at hvis du kæmper mod en, der er fuld mythic. Mythic, SMG eller drum gun. Mythic, charge shotgun. Mythic, eller hvad den hedder first. Drum gun, den er ikke lige så god som sidste sæson. Det ved jeg, men... Og så Grubble Rubble og Big Shoe. Hvem er han grappler over en launcher? En noob, der ikke har forstået flyet. Jeg føler, jeg kan høre et fly. Jeg kan ikke høre det. Åh, det er sikkert Marauders. Igen. Gale, man kan høre dem for langt væk, mand. Chokolade, du kan tage en grenade launcher, eller... Grappler. Ja, grappler. Grappler for den uendelige. Det vil jeg også. Og man kan heller ikke styre den der grenade launcher. Stort set. Jo, jo. Nå, du ved ikke helt præcis, hvor den kommer ud. Jo, det har brugt den langt til som... Men, jeg ved godt, hvor langt den kan gå. Hvad skal vi? Se, hvis du kan bruge mod helt med fik. Se, mod bare... Så ved du godt, hvad der sker. Det er going down. Men skal vi? Det mythic ting, det var egentlig et dårligt blad, fordi det var mange, der var tre ting, der brugte AR-skud. Og så var der to ting, der brugte, Det er Marauders. Og lad mig lade dem fejde. Kan du høre på min stemme, at jeg er ret nervøs? Jeg ved ikke, hvordan man misser en launch. Det er sådan, du griner. Har du ikke... Jeg skal lige nu på en tang. Og så siger jeg om 3, 2, 1... Jeg ved ikke, det er ikke. Jeg har ikke glemt, det er ikke. Skal jeg bare campe her i game? Jeg ved ikke, det er ikke. Det er kun noobs, der camper. Jeg kan ikke. Kan jeg ikke. Jeg er noob, så... Så skal jeg have det, hvor de står. David. Det er level 82. Du fik en ny pickaxe. Ja, dobbelt så har jeg lavet, som du ikke har været med. Den startede med det i Fortnite. Hvor er han? Jeg har lavet en video med ham. Og det er dinget. Jeg har dobbelt så har jeg lavet en dinget.
Er han level 41? 42. Ja. Så er du ikke dobbelt. Det er det. Nå. 42 plus 42 er 84. Okay. Jeg er overhovedet. Nej, altså du og jeg. Ja, lige nu er jeg dobbelt, så jeg leder så meget. Hallo, hvor er den eneste rigtige ting? Hvor er den sidste søg? Det er den eneste rigtige ting, du kan gøre nu. Det er at stå og bokse dig ind i den sidste afgørelse. Botox splashes. Overlev, overlev. Hvor er den sidste? Jeg hader, at Marotta sagde, at I spiller nu, men hver gang, når man er i en vin, så kommer man bare og ødelægger det hele. Jeg hader, at Marotta. Det er lidt irriterende, der er sådan en fyr, der bare kan ødelægge det hele for dig. Den sidste person er sikkert oppe i Katji. Eller oppe i... Det er sjældent, at Katji Kone faktisk er med i de sidste storme. Hvad? Det er sjældent, at Katji Kone er med i sådan en lille storme. Katji Kone? Katji Kone, det er det. Katji Kone. Katji. Katji. Hvad er autoren her? Det er jeg ikke. Hvad er det? Hvad? Ikke dig, der lavede. Jo, det er dig, der lavede dem sidst, du var. Det er din sætning sidste gang. Jeg ved ikke, om du har skiftet. Jamen, jeg kan ikke huske, hvad jeg har set autoren. Jeg ved ikke. Jeg tror ikke engang, jeg har set autoren. Er det ikke? Jeg så glider. Jeg tror, jeg glæder mig ud af dig. Jamen, jeg er ikke ude af dig. Ej, hvad er det, jeg sagde lige ude af dig? Det gør sjovt. Okay, godt. Vigt. Slap dog. Hey, Anna Swift, mand. Ej, jeg måtte have mig, hvis det er en tid. Au. Jeg er nu så. Det er så. Åh, kan vi. Jeg skal lave det, så godt. Så! Hvorfor får jeg det aldrig i rigtige games? Åh, jeg ved, den der ja, det ved jeg. Jeg tænkte nok, du var lille. Altså, I kunne nok ikke høre os, men det var fordi, at Jubi sagde lille. Og så sagde jeg, at jeg tænkte nok, du var lille. Du har de fiske sammen igen. Det ved jeg, jeg hacker. Så jeg har lige fanget en fisk i her, ikke? Åh, hey. Hang to. Nej, man kan. Jeg har fanget to fiske. Jo, man kan. Kan du fange en fisk om to? Kan du fange min fisk om 5? Men det kan jeg ikke. Det er umuligt. Åh, jeg bliver lige nødt til Shubi. Nej, det er ikke. Åh, det kan jeg ikke overskue. Jeg får ikke back. Back? Åh, der er høj lyd. Hvorfor lader du Frenzy ved? Nå, jo, for jeg fik alle mulige lille bønnes, okay. Det var ikke derfor, okay. Det var det sted. Ja, Frenzy er en af mine gode yndlingssteder, Lennar. Nå, jeg får lille Salty Spring og Frenzy bare. Nej, jeg får bare mange kills. Jeg plejer at få 5 kills i Salty Spring. Nummer 1. Hvad? Nummer 1. Hvor er nu lille bønne for ulige, mand? Nå, det var. Det glæder du, ja. Ja, det er 0,5, ja. Det er derfor, jeg tænkte, hvorfor det er 0,5. Det er bare mig, der får mulighed. Skal vi? Ja. Og så får du bare en lille. Nej! Jo, jo, det må tage, det må tage. Ja, du går på den. Åh, der er og Shubi, der redder du lige mit liv, David. Og Shubi. Jeg tager bare Shubi med, fordi han vil. Jeg giver dig helt bare rundt. Det håber jeg også. Men hvis nu, men det gode ved det her challenge er, hvis du over lang tid, at du har lille våd, så har du sikkert lille våben, og så har du bare godt nu. Ja. Oh, crash pads. Ja.
gider da ikke. Jeg havde lige nu dit held. Nej, jeg havde den. Det skal jeg ikke. Den er under vandet. Så hvis den... Nå, okay. Den fik i Pleasant Park. Fik, der kunne man sætte den under vandet i jorden. Og så kunne du ikke bounce i dem. Det var så irriterende, siger du. Jeg ved ikke, om du prøvede det. Jeg elsker, at man kunne komme herind. Ud da jeg var vand. Så skulle bare stå her og campe. Ja, du går bare hjem. Kaster du den? Nix. Så kast den. Ikke. Den, den, den. Nu er kaster den fint, fint. Chubby. En blå som gik. Ej, ej, ej. Der er overhovedet nogen, der har landt her. Chubby, jeg tror ikke engang, der er nogen, der har landt her. Hedder det så sjældent. Af alt hvad jeg kunne sidde, så er det den her. Helt klar. Oh my god. Nej, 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 nej. Gider det her en pistol? Shubi! Jeg hader det lige nu. Men er det en gun? Det er det jo faktisk ikke. Bare glem det, det er en gun. Det er flere gun. Jo. Ja. Hells Nations. Så hvis du ser med, jeg hader lige nu det her, du har gjort. Man må kalde flere gun, fordi den har en navn hos sig selv. Flere. Og så gun jo. Nej, det. Så nu skal jeg samle mats. Jeg tror, jeg ved, hvor mange jeg skal have nok 100 med af hver, men det er svært. Ja. Der er bare nu er jeg bare, great, det kan jeg bruge. Det gør en gun. Ja, yes. Jeg er næsten det vigtigste. Så nu skal jeg have musen.
Oh my god. Oh. Ah, mit liv, de er reddet. Men det er jo lige lagt, fordi jeg fik det, jeg ikke vil have. Der er nu den der opgraderingsting. Jeg hader, at jeg har glemt det. Nå, ja, jeg ved det. Ikke det, og at den vil ligge. Så opgraderer jeg altså min sniper eller min SMG. Okay, jeg tror, jeg tager en bra med sniper. Ved du hvad, jeg kan opgradere begge ting. Ah, min liv er reddet. Seriøst. Så hun er. Hello. Oh my god, I got so. No, I don't know. Hvad er jeg klar for at tage? Nej, hvor lever jeg? Åh, den der kan jeg sætte mig udenom. Det var et dårligt skud.